Det er kun dig selv et barn. Se da. Jeg kan forsikre dig for, at en ung mand med lidt mere respekt for sig selv ville fri på langt mindre end det. Fri? Ja. Kald det, hvad du vil. Jeg siger bare, at man skal smede, mens hjernet er varmt. Smede? Du er lige så træ som din far. Man skal trække jer til alting. Hvem siger det hele taget, jeg er forelsket i Eva? Det siger din mor. Måske. Blomster? Jeg må til mig, er det selvfølgelig ikke. Fru Werner havde jeg tænkt mig. Jeg skal over og sige farvel til Claus. Han har fint rejse til København i dag. Det er trist, synes du ikke?